Vi har fået en samfundsfagsopgave med emnet er velfærdsstaten i krise. Vi har så valgt at beskæftige os med ældrebyrden, og vores problemformulering hedder så, hvordan vi kan lette ældrebyrden. Vi har valgt at skrive om ældrebyrden, fordi den er meget negativt omtalt i Danmark, hvor vi mener, at vi måske gør det til et større problem, end det er. Er den danske velfærdsstat under afvikling eller udvikling? Den universelle velfærdsstat udvikler en kæmpe ældrebyrde, da den har mange gratis og overførselsydelser og serviceydelser. Eksempelvis har alle syge i Danmark rettighed til gratis lægebehandling på offentlige hospitaler. Det er især de ældre, der benytter sig af dette. Eksempel på dette er førtidspension, folkepension og efterløn. Serviceydelserne for de ældre er ældrepleje. Da vi betaler mange penge i skat i den universelle velfærdsmodel, gør vi det for at hjælpe, for at vi kan hjælpe og forsørge de ældre på bedste måder. I Danmark er vi nemlig et underskud på forsørgere i forhold til modtagere. Derfor kan vi blandt andet sige, at den universelle velfærdsstat er under afvikling. Skal og kan den universelle velfærdsmodel bevares? Hvis den bevares med så mange offentlige ydelser, vil Danmark være et stort gæld i fremtiden. Og der vil være stor mangel på arbejdskraft. Der vil være alt for mange ikke arbejdsdygtige i forhold til arbejdsdygtige. Derfor vil det være logisk at skære ned på offentlig støtte til de ældre og beholde folk længere tid på arbejdsmarkedet. Den universelle velfærdsmodel skal rykke sig tættere på den centrale europæiske, hvor dem på arbejdsmarkedet får glæde af de sociale velfærdsydelser. I Danmark vil vi gerne sørge for, at alle har det godt, har samme rettigheder og er ligestillet. Derfor betaler mere velhavende mennesker også mere i skat, og mindre velhavende mennesker betaler mindre. Det kalder vi Robin Hood-princippet. Derfor betaler vi høje skatter, der kan finansiere vores offentlige ydelser. Derfor har vi i Danmark den universelle velfærdsmodel. Ældrebyrden er byrden af ældre i samfundet, som anvendes for de økonomiske konsekvenser af de ældre. Når vi snakker om ældrebyrden i Danmark, er det tit negativt, da vi i Danmark har en for stor ældrebyrde. Dette betyder, at vi i Danmark ikke har nok til at forsørge dem, der skal forsørges. Man kan udregne byrden ved at bruge forsørgerbrøken, som angiver, hvor stor en del af befolkningen, der skal til for at forsørge de ældre i landet. Den universelle velfærdsmodel har en rigtig stor ældrebyrde, da mange danskere de vælger at starte på arbejdsmarkedet i en rigtig tidlig alder, end de gjorde før i tiden. Og det gør de simpelthen, fordi at de kan få støtte af staten til deres indkomst. Vi bliver derfor flere ældre end unge, og det vil sige, at der er færre arbejdsdygtige og dermed mangel på arbejdskraft. Ældre menneskers sundhedstilstand er ofte ringere end unge menneskers, og derfor skal vi bruge rigtig mange penge til hospital og medicin, hjemmehjælp og plejehjem til de ældre. Og derfor og det er rigtig let at få, da de er gratis i den universelle velfærdsmodel. Forsørgerkvoten kan vi øge ved at sætte unge i arbejde i en tidligere alder. Den defineres ofte fra, at man starter på arbejdsmarkedet fra 17-18 år, og hvis vi nu for eksempel starter fra 16 år, så kan det gøre en lille ting, udover at det er de færreste, der tjener så meget af den alder, så de rent faktisk skal betale skat. Dog er der så arbejdsbidrag, men det udgør en meget lille del. Udover det, så defineres alderen, hvor man stopper på arbejdsmarkedet som 65 år, hvilket ikke er så højt. Der skal vi simpelthen gøre det, at vi får flere til at tage nogle bedre uddannelser, så de får nogle federe jobs, og det er ofte dem, der bliver på arbejdsmarkedet længere tid. Kan vi skabe en motivation mellem uddannelsen i den yngre generation, så folk vil arbejde længere, og på den måde vil kunne tjene flere penge, så de vil kunne forsørge sig selv senere i livet. Imellem generationerne, de yngre og de ældre, hvor den yngre del er dem under 15, og den ældre den er over 65, kan vi se, at den yngre del vil falde i de kommende år, og den ældre vil stige. Dette betyder, at vi skal have en meget veluddannet yngre generation, der kan holde balance i statskassen. Ved at skabe en motivation, kan vi på denne måde måske ende med flere veluddannede unge. Først og fremmest skal vi have øget mængden af unge, der tager en videregående uddannelse, da den forholdsvis ligger på en lav procenttal, der får en uddannelse før de fylder 26 år. Dette tal skal tredobles, før vi får en tilfredsstillet generation af uddannede unge.
Problemet ligger dog ikke i at få dem i gang med en videregående uddannelse, men at holde dem til og få den færdiggjort. Derfor skal vi som lokkemad bruge de godbidder, der er med at ende op med en god uddannelse, og informere de unge om den gode indtægt, der vil følge med en god uddannelse og et godt job. Vi burde også i samfundet sætte flere penge til siden for at få det meste ud af de unge, end at spare på dette område. Det er her, vi skal bygge fremtiden op og skabe en generation, der kan sørge for sig selv og for deres medmennesker. Herunder de ældre. Vi vil helst se uddannede, der kan give en god skatteindtægt til samfundet. Ulemperne ved denne model kan være, at de unge ikke er succesfulde i denne videregående uddannelse, og derfor mister lysten til at gå videre i uddannelsessystemet. Og på den måde skaber vi det modsatte af det, vi vil, og får mindre uddannet og færre penge i kassen. Kan vi lette skattetrykket, så de ældre får flere penge på lommen, og ved disse vilkår kunne forsørge for dem selv? Vi kan afskaffe topskat og forhøje beskæftigelsesfradrag og fjerne loftet over det. Det vil betyde, at det vil blive mere attraktivt at tage en uddannelse og at være iværksætter og yde en ekstra indsats på arbejdet. Derudover er der udligningsskatten overordnet set et brud på hele fundamentet i det danske skattepensionssystem. Nemlig at det skal kunne betale sig at spare op til sin egen alderdom. Denne særskat tilskynder nemlig flittige danskere til at trække sig fra arbejdsmarkedet i stedet for at blive et par år ekstra, hvilket vil gavne alle. Kan indvandrere regulere på ældrebyrden? Det er blevet bevist via et studie, at de danske indvandrere, som er blevet testet ved det her militære selektionsprøve, at de har en IQ på ca. 86, hvor en normal dansker har en IQ på 100. Der er tale om unge mænd, som er blevet testet, og de her mænd, de danske indvandrere, som er opvokset i Danmark taler sproget og har nyt godt af velfærdsgoder og gratis skolegang. Men stadig er deres gennemsnitlige IQ meget lavere i forhold til danskernes. Det betyder, at indvandring til Danmark rent faktisk mindsker IQ, den gennemsnitlige intelligens i Danmark med tiden, og kan forårsage ekstra udgifter end at bidrage til samfundet. Lige pt. Er der ca. 11% af indvandrere i landet, hvor 1/3 af dem er vestlige, og derfor ingen problemer. Hvis vi får for mange indvandrere fra Østen, vil vi have store omkostninger, men hvis vi får indvandrere fra Vesten, vil vi tjene ind på dem, da folk fra Vesten er mere veluddannede. Derfor handler det om at trække indvandrere ind med intelligens og sikre et godt bidrag til det danske samfund. Kan vi skabe flere arbejdspladser og på den måde få flere forsørgere til de forsørgende, altså flere i arbejde i Danmark, så de kan være med til at mindske ældrebyrden. Der er rigtig mange flittige danskere, som betaler alt for meget i skat, og det samme med virksomheder. De kan nemlig fortælle, at det har en høj pris at drive virksomhed i Danmark. Det vil vi jo gerne lave om på, for vi vil rigtig gerne holde på virksomhederne i Danmark. De kan nemlig være med til at skabe flere arbejdspladser for danskerne. Vi vil gerne have, at folk fra udlandet også finder det attraktivt at føre virksomhed i Danmark, da det også kunne være med til at skabe rigtig mange arbejdspladser. Vi har nemlig ikke råd til at gå rundt og betale raske danskere for bare at trække sig fra arbejdsmarkedet. 10-15% af 120 danskere er i dag på efterløn, som har et dårligt helbred. De skal naturligvis have muligheden for at gå på førtidspension, men resten skal altså bidrage til arbejdsstyrken. På den måde vil vi få flere flittige hænder til at skabe økonomisk vækst, så vi også i fremtiden har råd til moderne hospitaler, gode skoler og hjælp til de svageste. Derfor drejer det sig om at holde på veluddannede folk og stærke virksomheder, det er dem, der bidrager rigtig godt til samfundet. Udover det skal vi sørge for, at alle, der kan arbejde, også kommer til at arbejde og bidrage til samfundet. Og altså dem, der modtager overførselsindkomster, som ikke har brug for de her overførselsindkomster, ikke får dem. Mulige måder er, at man for eksempel kan sænke indkomstskatten,
da folk på den måde vil tjene mere, og det vil blive mere attraktivt at arbejde på den her måde. Lige nu er der job i Danmark, hvor at det nærmest bedre kan betale sig at bare være på kontanthjælp, da man måske kommer til at tjene under 1000 kroner mere ved at arbejde. Og det trækker ikke rigtig folk, så de kommer på arbejde. Så hvis man sænker den her indkomstskat, så vil de tjene mere, og derfor vil de blive mere tiltrukket af arbejdsmarkedet.